Twitch, also, yeah, chat. Sånn der. Se om det virker. Sånn da. Hej Herman, velkommen til. Bare lige en lille test her. Jeg ser ud til at virke meget godt stream nu. Takker for host. Aktive her. Åh nej, det er rigtigt. Vi skulle godt tage en kontrakt, den der. På mark 1. Okay. Så gør vi da bare det. Hvordan kommer man så over til markedet? Åh, det er bare ved at fylde mig. Så kører vi det ud.
do it. Let's see, det er den her marker, vi kommer til her. Får vi lige lavet en kontrakt her. Og thank you.
Huh?
For en uge til at ordne den der. Du kan jo bare se indenfra.
Ah, det kører jo bare. Ah, fedt, mand. Kører jo bare. Kører jo bare derude. Ah ja. Sådan gør man det, folkens, hvis I skulle være i tvivl. Ja, ikke, så kører han jo bare på. Fordi jeg alligevel er meget nemlig, så derfor så sætter vi den lige på autopilot, ikke? Sætter den lige på autopilot. Nok traktor det her. Bare det hele du. Både stort og smart. Blød, blop og du, hvor gør det godt. Så, 66, 67%.
ser godt ud. Ja, kan jeg lige se til mig om. Se at det ikke brænder på. Ups. Hvad er det? Om 40 minutter. Lækkert.
hvad map kører du i? Det skal jeg fortælle dig, Lotte. Ja. Det var jo faktisk et godt spørgsmål. Står det nogen steder? Står det på huset? Jeg tror ikke, der står noget her. Nej. Ja, hvad hedder det mærke her? Bas. Åh, hvad så, Basse? Hvad hedder det her map her? Det må du vide, Basse. Jeg tror, det hedder noget med Kiwi. Kiwi Bale Sales. Napier Farmers. Jeg vil søge på Kiwi Farm i hvert fald. Det tror jeg, det hedder. Ja. Kiwi Farm, tror jeg, det hedder. Jo, Old Kiwi Farms, det er det, det hedder, Basse. Jo, det er rigtigt. Så bare send linket til Lotte. Fordi at... Der står i hvert fald Kiwi her. Så der må være noget med Kiwi. Ja. Old Kiwi Farm. Det er det, der hedder, Lotte. Ja, der er link der. Og det ser sådan her ud her på gården. Og jeg kører med Seasons. Det er jo bare fedt. Og det er dag 1 stadigvæk. Utroligt nok, ikke? Så er det dag 1. Øj, kontrakten er... Stop. Kontrakten er lavet. Collect. Sådan. Ja, det var bare i orden, Lotte. Men jeg er lige begyndt på det. Du kan også se det her i Seasons. Vi er her. Og vi har faktisk fire... vi har faktisk fire får. Ja. Vi har faktisk fire får. Som jeg har købt her for nyligt. Og de skal jo have noget, der hedder mustard. Det kan vi jo lige give.
Der er altså noget, jeg ikke forstår. Det her sne her, smelter det? Er der nogen, der ved det? Smelter det her sne her, eller hvad? Basse, ved du det? Fordi det er noget, der ligger lige siden, jeg startede spillet. Smelter det her sne her, eller hvad? Det må det jo gøre, når det bliver sommer en dag. Ja, det gør det også. Jeg tror bare lige, det tager noget tid. Det er nemlig noget, jeg har skovlet med ploven. Så har jeg plovet her. Eller med ploven. Sneploven. Og så har den lavet streg hele vejen herop til. Så det her, det er jo noget, der er lidt tykkere end normalt. Så man må ikke, det forsvinder. Det er meget sjovt, vi lige har sådan en stribe sne tilbage. Men ja, det plejer at smelte i season. Så der går bare lige lidt tid, fordi det er store, store bunker. Det er jo grande. Og så har vi lige købt den her grunden her. Og vi skal have noget, der hedder mustard. Okay. Der er simpelthen ikke noget, der hedder mustard. What? Mustard? Hvad er det for noget så? Mustard. Hvorfor kan jeg ikke få det? Nå, det sender. Okay. Men er det noget, man skal så så, eller hvad? Nu bliver jeg helt forvirret. Mustard, hvordan laver man det? Er der noget her? Nå. Der er der måske ikke. Ej, det er bare normalt. Ja. Ja. Okay. Nå, det er ekstra afgrød i mappet. Okay. Det har jeg bare ikke lige tænkt over. At ja, det må jeg jo så en dag. Lige nu, der har jeg jo lige nu på mine marker, der har jeg jo sået hvad? Er der ikke så et mustard, har det? Hvad? Ej, jeg har så et canola. Og så har jeg så et noget, der er lyseblå. Hvad kan det være så? Og kaffe! Haha!
kaffe har vi på Mark 52. Ja, det er rigtig bare, så jeg skal så det. Så, men det må vi jo bare lige gøre her til næste gang. Det er godt nok. Men jeg troede bare, jeg kunne købe det. Hey, vent lidt. Har vi noget til dyr her? Grise, heste. Nej, vi har ikke noget til for. Nej, det er også okay. Det skal da ikke være let, jo. Ja, det er bare i orden. Yes, du laver bare multi-twitch. Jeg er på i en team. Så er der jo styr på det hele her. Transportning. 4000. Den kan vi godt tage. Det kan vi godt. Bare vi skal ned til Mark 30. Okay. Tak for det, Anders, for multilink.
Vi laver lige en forær. En forakker. Skal vi se, om man kan finde ud af det. Eller om vi også skal lave en forær nede i enden her. Det kan jo faktisk godt være, jo.
os lige se på vores smart her engang, om vi er på.
så blev maden færdig. Er der mamsemad til bjørnemand? Dejligt. Hvad med den her? Har vi opgraderet den? Til en 261. Og hvad kan man købe den for? Okay. Ja, der er meget at tænke over. Den der er i hvert fald op på der. Hvad er det?
41.000. Okay. Jamen, så kunne vi jo godt købe lidt, græs, tænker jeg. Eller købe nogle flere får, eller hvad? En til. Okay. Det ændrer ikke noget. Hvad med nu? Okay. Vildt nok. Nå. Og 15 dyr. Okay. Interessant. Food required later.
drikker jo ingenting. Det kan man ikke lige frem sige. 15 får. Og de drikker ingenting. Goodie, goodie. Sjovt, at de drikker noget. Nå. Og lad os se her på budgettet. New vehicles, sold vehicles, new livestock, sold animals, property income. Well. Det ser jo godt ud. Vi har ikke noget lån, så det er jo meget godt. Water costs. Fertilizer. Okay. Fuel? Oh. Yeah. Ah, this has got it. This has got it. Og vi er gode for. Ja. Kan I lige græsse, eller hvad? God udsigt, ikke? Godt, så vil jeg ikke have noget brok for jer. Ikke mere brok. Well. Ja. Helt 80%. Yes, yes. Hvor meget koster en kultivator til vores traktor? Hvad er den der?
Ja, lad os se hvad den der koster. Med. Kunne man godt lige prøve sådan en der. Ej, det er bare lige løgn. Jeg har ikke lige købt to af dem der, vel? Så kan vi jo godt lige acceptere en kontrakt der. Og så kan vi tage den her. Det er lige den her sjov. Det er den deroppe, okay.
tror, man kommer gennem. Nå, siger man. Det kan man godt blive. Var det Mark 3? Så bare håbe tætter.
tænker lidt, vi laver en god forær her. Så ved så man kan vende på den.
kan man altså ikke noget. Nå skal. Måske kan vi trække den lidt ved at køre op i hjørnet. Måske. Og der kan man godt, okay. Interessant. Det er jo perfekt, så kan jeg lige gå ud og tage lidt mad jo. Genialt.
Der var en pres. Der var en pres. Ja, men det går jo meget godt jo. Det går jo meget godt i spillet. Lad os se. Skål derude, folkens. Nej, det går fremad. Det er kultivere. Det går fremad. Og lad os lige smage på det her lasagne her. Perfect.
Og faktisk god mad. Så kan vi lidt igen, du.
godt med fanget nu her. Der går det skidt. Og det kører lige så stille og roligt, kan jeg se. Det gør det 30%. Fanden kan trække det, det er det vigtigste i hele vores liv. Det er, at den kan trække det dog. Ej, den bliver godt nok beskidt, den her traktor her. Det gør den virkelig. Den bliver pænt beskidt. Øj, ja. Kan man sove i spillet? Ja, vi kan så. Sådan. Perfekt. Så. Dag nummer 2. Kan vi i hvert fald godt købe noget her. Ja, den køber vi. Sådan.
Ej, jeg er næsten i traktor, mand. Så helt sprit ny, mand. Godt. Fedt, mand. Dommerbobbe, du skal bare bæ. Ej, hvordan går det med dyrene? Uff. Var det også cleaning? Okay. Hvor min skovl hen?
Er det? Nej. Tak for follower, Karsten. Tak for follower. Mange, mange tak. Ej, det forstår jeg altså ikke lige. Cleanes. Der er ikke noget her, der skal clean night. Der er ikke noget her, jeg kan clean. Der er ikke noget her, jeg kan... Eller er jeg bare helt væk? Er det navn, de mangler? Det er vel nok bare. Er det navn, de mangler? Grass.
Nå, clean lines, det betyder åbenbart, at de bare skal have sig. Så det er jo sådan set fedt nok. Okay, det er det, det betyder. Clean lines. Rene linjer. Okay, nice. Han kræver lidt mere, den der. Okay. Okidoki. Den laver stadigvæk kontrakt, ja, okay. Det er også rigtigt. Styr på forne.
Hvorfor siger den noget med noget græs? Ja, der er ikke nogen græsmarker, har vi det? Okay. Nå, lad os se her. Åh nej. Contracts. Dig. Nå, okay, så må vi lige vente til den er færdig. Parkas. Eller så kunne vi bytte den ud. Kunne jeg jo faktisk bare sige. Ved du hvad, fisker med disse? Du kører tilbage til gården, og så... Så får vi lige styr på det der. Fordi vi har også en anden traktor jo, der er bedre. Så kan vi jo lige sende en kultivator. Og så på den måde, så kan vi jo faktisk på den måde få, rådigere penge. Meget rådige penge. Så
skal den lige holde pause. Og faktisk det er traktorerne derovre. Jeg er lige i vasken. Så vi har den skinnende regndom. Ja, fint. Op i den her. Og så leaser vi lige en kultivator. Og vent lidt, hvor mange heste har den der så? 352. Tja. Det var bare lige den der, man. Kører bare. Lige som den var nu. Så vi kan komme i gang. Hvad så, Anders Gaming? Anders Gaming has joined the house. Nice. Godt at se dig, Anders. Ja, vi sidder bare her og chiller ud. Så er det vores i season. Season, der kommer i det nye, det er det her, Anders. Ja, ikke? Du ved, med alt det her. Alt det her, hold om hej. Ja, ikke? Seasons. Der kan man se her, okay. Det her grønne her, det kan vi plante lige nu. Og så skal man holde øje med temperaturen. Det er for koldt at plante de her. Nej, det skal være vågen. Anders, ikke? Det ved du. Så jeg øver mig i season. Fordi det kommer til farming 22. Nej. Se her, Anders, vi har allerede dyr på gården. Vi har 15 får. Ja. Hvorfor står der ikke, hvornår vi får dyr igen? Det forstår jeg ikke. F for hvad? Er der noget der, jeg ikke har forstået? Hva? Er du det? Hva? Hvorfor står der F på dem? Det skal jeg lige finde ud af. Visit. Enlarge. Nå, det er kav. Og det er okay. Hvad så, hvis man skal have dyr? Hvor går man så hen? Er det så herovre, eller hvad? Ikke. Okay. Hvor skal man gå hen, hvis man gerne vil have dyr? Hallo?
Det er måske ikke der, eller hvad? Er der et andet sted, man kan købe dyr? Animal. Nej, animal dealer. Men der står F på dem, når man skal købe dem. Og det forstår jeg. A large breed of sheep fast has. A medium. Åh, hvad så, Elgordonos? Algodonos. Ja, jeg har købt nogle. Jeg har købt 15, men jeg siger, se her, require a medium amount of feed as an adult is prolific and good. Aha. Okay. A large breed. Aha. Aha. Kan jeg lene af dem, Daniel? Haha, ja. Det kunne man da godt. A large breed of sheep produce not a feed at all. Altres kilos. The merino is a medium breed. The grows low. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og nu har vi da lige købt den i hvert fald. Hej. Hvad skete der med lyset her? Hallo? Kan vi få noget lys? Tak. Så vi kan se chatten her, mand, for filen. Nå. Men så har vi købt en, jeg ikke ved hvad jeg gør. Nu må vi lige også se her. Jeg har købt et hvidt får. Det er ikke dig. Heller ikke dig. Heller ikke dig. Hvor er det? Det er det hvide får.
Er det så dig, der kan sætte produktionen i gang, eller hvad? Det ved jeg så med. Skulle jo meget gerne have noget info. Vi må se. Og hvad er det, jeg var i gang med nu? Skal der den her på, jo? Okay, så vi kan komme i gang. Med nummer 3. Der var op her. Kører vi, du? Så er vi ude og køre. Skål derude, folkens. Skål. Yes. Altså, det er da lidt på det her. Eller hvad?
Ja, så er det bare der, eller? Og så kan hun lige lege lidt med det. Og så kan vi jo faktisk bare vente på, at den bliver færdig. Nej. 13. Åh, det er den der nu. Og vi skal lige have lege med de her dyr her også. Ja. Ja, det ser godt ud. Det ser godt. Oh, vores marker, mand. Hvordan går det med dem? Okay, de har det meget godt, at der var 40%. Ja. De har det sikkert meget godt. Det tænker jeg. Skal bare have lidt sol, så kører de. Hoppa! Hvorfor har jeg ikke den der? Det forstår jeg ikke. Ja, vi skal ikke have for meget af de der pjat der. Godt sød. Yes. Sød, yes. Og sød. Sådan der. Sådan, så får vi også lidt mere plads. Hvad har vi her? Åh, det er noget til græs. Halmballer. Jeg tror ikke, jeg gider at lave halmballer, hvis det skal være det. Eller jo, det kan måske godt være, det må vi lige se. Det kan faktisk... Nej. Ej, gider ikke at lave silage. Den sælger vi også. Den er god, den der. Den er dårlig. Ah, den er også god. Den er også god.
kan jo bare købe en anden sovemaskine, kan man ikke? Og det blanders, det har vi set os. Den er god, den der. Ja, den køber vi bare. Yes, yes. We buy this. Oh, yes. We buy it. Så kan det faktisk være, at vi kan nå lige at... lige at fylde den op. Med sauce. Sour seed. Ready and ready. Ready, ready, spaghetti. Oh, skal we lift up? That little puff bag.
Der har vi ikke noget. Ah, ærgerligt. Ej, det er okay. Siger forne. Gerne have lidt vand, siger de. Eller hvad? Der står altså ikke den der. Next animal. Ja, ja. Jeg kan lide det for. Bare spis alt hvad I kan. Jeg kan faktisk godt bare åbne den der. Går det godt eller hvad? Ja, det går faktisk okay. Kan jeg se på kontrakten her?
Okay.
adgang til det her. Det er så smalt.
Og fik vi ikke mere. Nå. Sådan, det er du.
den her mark her. Hvad er klokken blevet? Årh, 20. Hvad? Hvordan går det med vores marker deroppe? De gror bare. De gror bare smukt, gør de. Det gør de virkelig. Gror bare smukt. Okay.
Nå, folkens, det var det for i dag, du. Det var det simpelthen.